Hej derude. Jeg havde lige lovet at lave en lille anmeldelse af nogle nye batterier, der er kommet. Ja, det er faktisk nogle gamle batterier. Det er Samsung INR R25 og 25R. Se om jeg lige kan få det her til at stå nogenlunde. Der var vist lige et halvt øjeblik. Yes. Samsung 25R. Jeg har længe styret lidt udenom dem, fordi at når man kigger på specs, ja, så er det jo kun 20 amp continuous, og det lyder jo ikke af så meget, når man kan få VTC på 30, ikke? Og der er EFS, der reklamerer med 34, og jeg skal komme efter dig, men det er jo ikke den nominelle spænding, den kan køre med. Så men jeg prøvede selvfølgelig at købe en lille skudfuld af dem her fra Din ind på Fætters e-kiosk. Og jeg må sgu godt nok indrømme, at jeg blev pænt overrasket. Jeg vil lige prøve til reference. Lige tage et VTC5. Ja, det er VTC5. Og så kan vi lige tage et lille burn uden cap på. Så lige noget sovs på. Dark Horse med VTC5. Så vi kan få den til at stille skarpt også. Men fantastisk. Det var med VTC5. Så lad os prøve med Samsungs 25R. Samme størrelse, ingen battery rattle. Han sov så det hele. Og Samsung. Jeg ser om jeg kan få det selv lidt skarpt. Ja, det hjælper på. Jeg ved ikke, om der er en stor forskel at se her på outputtet. Men prøver vi lige at tage et lille trut. VTC5 med 6 reps dual 20 gauge. Det er så 0,80 mm tyk skidt. Men lad os da prøve. Det var VTC5. Så prøver vi lige Samsung. Samsung VTC5. Der er ikke den store forskel andet end en hvid ring og så en lidt lysere farve. Men lad os da lige tage et trut mere. Skål. Det fungerer udmærket. Så tilbage igen. Den endelige dom på de her fantastiske batterier. Altså jeg har jo nok nærmest altid været en af dem, der har gået i front for hypen på VTC5. Fordi jeg synes altid, de har fungeret upåklageligt, selv nede ved 0,04 ohm. Altså der fungerer det sgu bare. De her, de rykker røv. Det kan godt være, at de kun står til 20 amp continuous, men jeg tror sgu, jeg har fundet min nye yndlingsbatteri. De holder
Indtil videre, jeg har haft 2 til at sidde i min Sigali 100 watt, og jeg dampede hele dagen på den i går. Vi var ude at spise ude i svigermekanikken og hele pisset. Og den er på 88% stadigvæk. Og det er sådan nogen, det er ved at være det samme cirka, som VTC'erne holder. Men altså, når man kigger på dem, sådan selveste formen på batteriet, kunne godt have mine bange anelser om, at det er nøjagtigt det samme batteri. Altså selveste formen på de der små riller, der sidder oppe i toppen af batteriet, de er nøjagtigt lige høje. Yes, lige der. Og pladen dernede, den er med 3 afgange ned til begge to. Bunden ved rappen, den er nøjagtigt den samme. Altså nu min VTC 5 der, den er lidt mere slidt, men ellers der er kraftedme ikke meget forskel at spore i de her 2 batterier. Andet end prisen selvfølgelig. Og prisen, det er jo så også en helt anden sag. Samsungerne koster faktisk ikke så meget. Jeg gav 55 kroner stykket. Hvad fanden gav jeg for min VTC 5, og jeg gav vel 90 eller sådan et eller andet åndssvagt. Så i forhold til det her koster nær ved halvdelen, så vil jeg sige Samsung, det er min nye yndlingsbatteri. Så jeg har en god ladning mere på vej med posten, fordi dem skal jeg godt nok have købt nogle af. De skal stå på lager, og det skal de altid gøre. Men det var sådan lige en hurtig-ish overfladisk review af Samsung 25R. Hvis det er noget, I kunne tænke jer, så kunne jeg godt prøve at lige måle lidt på dem også under pres. Men jeg har sgu på fornemmelsen, at Samsungerne de har noget mindre intern modstand end VTC 5'erne. Det virker i hvert fald sådan, at jo mere du presser dem, jo bedre performer de i forhold til VTC. Men lige indtil videre i hvert fald lige en overfladisk test og en damptest. Og så må vi se. Det kan være, der kommer en mere test her en af dagene, hvor jeg lige har noget måleudstyr fremme. Men indtil da, så må I have en fantastisk god mandag. Og vi ses derude i det danske land, eller i en video i snarlig fremtid. Så er der vel ikke så meget andet end at sige end op med dampen. Ha' det godt derude. Til vi ses igen. Hej.